Är det jävla vinna? Ja! Är det jävla vinna? Ja! Är det jävla vinna? Ja! Hej! Min øjne! Jeg strammer bare til så, Mads. Ja, ja. Et par øjne! Hallo, hvad sker der? Det skal vi ikke holde. Er det jer, der vinder? Nu gemmer jeg den her ind i min hånd, ind i mine hænder. Og den, der så trækker den, får lov til at starte med at performe deres kampråb. Vil du lige inspicere stenen? Er det en ægte sten? Ja, godt. Hvem skal trække? Kom så, Mads! Vi starter! Hvad for en hånd vælger du, Mads? Hvem kommer altid frem til sejr? Det gør de sejr, vilde hejer! Oh, oh, oh. Hey. En, to, tre! Nej! Samle sig, snakke om det lige der. Vi tager vores banner igen. Vi tager lige banner. Vi har overvejet det lidt, og vi bliver simpelthen nødt til at se det lidt igen. Og det skal simpelthen være endnu højere, fordi Sanne, hun kunne ikke høre en skid. Hun er ved at blive gammel jo. Kan du? Igen. Det skal være noget med op og i under banen. Det er super! Det er svært, må jeg sige. Det er meget svært. Jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til at have et øjeblik igen til lige at snakke dommerne imellem. Er det okay? Er det hold 1, der vinder? Ja! Eller er det hold 2? Ja! Det er Robinson Blomsten indtil videre. Kan I lige trække lidt nærmere hinanden her? Det var jo en svær beslutning, det her. Vi snakkede lang tid, det kunne vi jo ligesom mærke og høre. Og vi er svært ved at vurdere det ud for de kampråb og ud for de banner, I har lavet. Men det, som vi ser exceptionelt på etteholdene, det er, at de simpelthen står sammen som et hold. Og de viser, at de kan grine sammen. Og de kan hygge sig sammen, alle sammen. Og det ser man altså lidt ekstra ved det ene hold. Og det hold. Oh.